Ja, det er Michael. Ja, det er Niels. Hvad ved du? Hvor bliver de penge af? Jeg har sagt, at jeg kommer med dem. Ja, du ved godt, hvad der sker, hvis du ikke kommer med dem. Du rører ikke min søster. Det kan du bande på, jeg gør. Hvor er du henne? I Tomballe. Om 5 minutter skal du røve købmanden. Hvad vil du have mig til? Få penge af ham og give dem til mig. Jeg har skrevet en seddel, som du skal give ham. Okay, men på en betingelse. Hvad? Du rører ikke min søster. Det får vi at se. Hej. Hej. Jeg kunne godt tænke mig et blad også. Ja, interessant. Nej, tak. Så vil jeg godt binde 51. Ja, det var godt nok en dejlig vare, du har. Ja, det synes jeg godt. Jeg har det, Niels. Ja, det er Michael. Hvad vil du nu? Jeg har skaffet pengene. Hvad vil du med dem? Jeg vil gerne have dem, selvfølgelig. Ja, men hvor vil du have dem? Drivhuset i Mjelved. Hvorhenne? Der er ved Golf og Kulturcenter. Hvornår mødes vi? Ved 5:30. Du rører ikke min søster. Du har fået pengene nu. Jeg har jo ikke fået dem endnu, så vi må se, om de er i orden. Idiot.